is. Samtidig er varslet til det bedste, der står for filmen, René Antonsen.
Thank you.
Zimmer zu fließen, zum Beispiel ein Handball zu machen, Enzo Maruna.
Vielen Dank zum Zuhören. Thank you.
score af nummer 34, Anton Brunasson. Thank you.
Husk at tjekke kokkens madpunkter med DK, hvis du skal bruge landet til din lille form. Nordsjælland håndbold spiller i tøj fra Hummel. Og skolen er på stil af Sport igen her i Hittinge.
Olympiske nummer 4, Anne Kønsten, og siger jeg nu på ind. Hold it!
Simon D. von Mädchenplatz Nummer 6, 9-4. Wir sind auf der Schiffsmühle von Schatzen.
du er så kommet til den 25. Thank you.